spiller sammen med Emil og det kolde dag. Altså, Og vi skal spille Happy Wheels. det Miniman er jeg også med. Hold kæft. Og vi går ind i en dag, og vi går. Den loader. Og den loader til 100. Det går hurtigt. Og vi skruer. No! What? Fuck, what? Der er ikke gammel med. Han er filmen. Ja. Nå, det er god musik. Nej. Hvad siger jeg? Hun har en gaffel. Ja, Det Jeg tror, hun skal have noget er at en spise gaffel, med. koster en ske. Og så trykker vi her. La la la. Ja, den får en. Hello. Fuck, det der. Ah! Godt ramt. Woo! Okay. Det kan være kraftigt. Hvordan kan du tage fat i så mange, mand? Det er dårligt. Hvor er nu, mand? Sådan til bedste. Lort. What the ass, motherfucker. Finish my level, please. Oh, Save your replay. Okay. Hvad mener med det? det er det, du klarer den så. Oh, come on. Oh, Jeg er ikke så fat i. Jeg er så fat i Så, det gulv. ja. sådan der. Hvad sker der, mand? Det var flot. Der var ikke en Bortset fra dig selv. For sig, prøv at se. Så er det der hjul, det røg. Nej! Hvordan Det så var kom det ud? Det må jeg ikke. Det tager vi lige en gang til. Hvad kigger han på? Bare med nogen. Nej, hvor er det dårligt for det her. What the ass, motherfucker. Jeg troede det var... Hvordan? Kaste bagud. Prøv at kaste bagud. Du ramte dig selv. Det er Hvad sker der? Det var din ben røg af. Prøv at se, hvor højt op du er, så kan du ikke nå dem. Stop, stop. Oh no! No! Check den. Hey, det er bare det. Replay. Det kan du ikke nå dem. Marco! Så er det simpelthen, du ikke kan nå dem. Okay. Det kunne godt. Tror du ikke vandet videre? Nej. Ja. Hvad er nu det? Han næsten. Og så er det stå på den. Ja! What? Godt lort! Ja, var det sådan bare. Igen. Tryk på rammemanden. Nej, hvad sker der? Lort. Ej, come on! Hvorfor tager du ikke fat i den, når den er på vej ned i dig? Hold den der. Du gør det! Santa. No, Santa. Fuck. Jeg brugte det igen. No. Hvad fanden laver du? Det var en fejl. Ninja Pro good. Okay, Santa. Just Beaver. Don't let you! Fuck. Undskyld. Godt. Det mener du ikke? Undskyld så meget for den lille alt, mand. Det er godt, det er godt. Nej, mand. Nej, hvor er det sjovt på. Nej! Okay, den tager den. Hvorfor er det så dårligt til det her? Hvordan gør man? Not Santa. Nej! Nothing. En as! Nej. Undskyld! Nej, næsten! Yeah, not the black guy. Gå efter ham til Not the black guy. 2 sekunder. Okay, vent, kan jeg bare sluge. Nej! Mine hænder! Se, kan jeg bare. Gå du væk! Jeg holder fast i den. Ja, farvel. Skud nu! Du svært mig. Yeah, not the black guy. Nej, hvor er det tæt på. Hvad fuck? Ja, han er stadig oppe, mand. Han er Sådan skal det gøres, mand. Jeg vandt! Nej. Det var alt sammen! Jeg skal bruge sidste. Som ikke var sådan. Det var så altid. Okay. JB. Nej! Kan folk så se, du har gjort det? Ja. Kan du ikke gå ind og se mig? I killed David. Oh, yeah.
Sådan. Nej, det kan man ikke. Åh nej! Han døde jo Der er altså mange ikke. knive. Knække bare benene. Hvad snakker du om? Du kan ikke karate. Hitler. Jeg slår ham bare. Den lille dreng nakker ham. Nej! Min kniv! Okay. Nakker ham den Ham, lille. nej, ham der. Det der var ikke lige, jeg ville være der. Ej, come on! Hvor er det vildt. Kill me, I beg you. Lort! Så er det der sådan, vi gør for jer sådan der. Nej! Man kunne bare se det. Fuck, liv! På grund af den der. Prøv at stikke den ind i ryggen, det er sådan hårdere. Du lider jo, mand. Det stikker ud! Emo. Ud, mand, så kan jeg heller ikke gøre. Nej. Okay, det her. Okay, nu går vi ud. Nu tager vi hoppet. Det er lidt vildt, der. Op der. Nej! Der er liv. Hvor er det vildt. Lort. Hans ben hænger bare i den der tråd. Okay, vi tager den lige. Ja, der. Ja. Shit. Lort. Nej! Heldig. Du lever stadig. Nej, det var en skam. Okay. Vi har det lidt. Højt en bødt. Job igen. Prøv lige at så bare fail. Drengen får bare sådan 2 dejlige knive lige. Nej! Det er tid til at sige farvel. Bye! Er I klar? Rød.